Jeg står her med Jaras, en schæfer, dreng på 14 måneder, og han er lige kommet. Han skal være her i 14 dage, og kan I se det, han laver her? Bider i snoren, laver trækkeleg. Vi skal lave en hel masse med ham. Og mor og far har lavet de her 6 øvelser, basale øvelser, som vi altid laver. Men alligevel trækker han som et ondt år. Han er 38 kilo og trækker jo selvfølgelig rigtig, rigtig hårdt. Det kan han. Han er 14 måneder og et legebarn. Men det, der ligger i det, det er bare, at man skal huske, at han er ikke i ro. Altså selvom han står der, og det kan se ud som om, at han er rolig. Det er han ikke. Han er stresset ind i kroppen. Og det er han. Det er han ikke på grund af pind og bold, fordi det har de ikke gjort. Men han finder gerne en pind selv at lege med, og det er fint nok. Vi skal bare ikke være en del af det, og det er det, der er det væsentlige. I kan følge ham herinde på vores VIP Academy, hvor vi viser nogle forskellige ting. Blandt andet så har han jo også det her med, når han kører bil. Det er jo ikke, fordi han ikke vil køre bil. Det vil han mægtig gerne. Han vil gerne med ind i bilen. Men han gør og jagter af alt i bilen. Mennesker, hunde, alt der er i bevægelse. Alt. Fugle. Hvad som helst. Og fugle jagter han også her. Hvis han bare er her. Nu er der ikke nogen fugle lige nu. Ikke nogen, han har fået øje på i hvert fald. Og hvad er det, der er med til at lave den her stress, ud over at det er, at vi kan sige pind og bold? Det er trækkeleg. Nu har jeg ikke vist ham den, men jeg har faktisk fået en ting med, som far har leget med ham. Og den opdager han sikkert lige om lidt. Det er den her, når han ser den. Lige nu er han nede i jorden og se et eller andet. Men den her bidering, man siger, det er jo hyggeligt, og så har den jo noget at bide i. I min verden, nu kan jeg godt se, nu satte han sig ned og sagde, den der, den har de leget trækkeleg med. Og hvad er det, det giver? Det giver fuldstændig samme som jagten. Det er bare at flå byttet. Altså, det er det, det handler om. Det er, at du får den her i flaben, og jeg holder i den anden ende, og så laver de den her. Kan du se? Når vi gør det her, som jeg gør nu, det her, så får du det også i snoren. Så får du det også i tøjet, i armen. Kom nu. Og når vi så har, se, nu slipper jeg den så han lige har den. Men det var bare for at vise jer og illustrere, at prøv at se, der er alt det her. Og det er at flå byttet. Det er med til at give stress i hunden. Og det gider vi jo ikke. Hvis vi skal have en hund, som der skal navigere hos os, altså hos mennesket, så skal vi også til at lære den, at prøv at høre, jeg skal nok gå ned og købe noget hundemad til dig. Det behøver du ikke at flå selv, du behøver ikke at lave jagten selv. Hvis du laver jagten, så skal du lave en jagthund, hvor du starter helt fra starten af, hvilket du også kan se herinde på vores VIP Academy, hvor du kan følge Gitte Østergaard om, hvad er det, hun gør hele vejen igennem, så vi laver en jagthund. Men så er det med struktur på. Og så er det ikke det der overhovedet. De får jo ikke lov at sidde og bide i fasanen, når først de har hentet den, eller haren, eller hvad det er, de har. Hvis jeg går hen nu her og prøver at tage den, så prøv at se, så starter der en leg lige med det samme. Og det er jo ikke det her, vi skal træne. Vi skal træne alle mulige andre ting. Kan se her, hvis jeg går hen og prøver at tage den her, se, så starter lejen. Kan I se, han siger, nej, den har jeg. Kan I se det? Det er det, der sker. Og når jeg så tager den op, så har han den i flaben, og så begynder han at trække. Kan I se det? Når han nu ikke må det, eller når han ikke skal det, hvad skal han så? Så skal jeg prøve at se. Det er ikke sikkert, det lykkes, men det er derfor, jeg har den med. Det er, at der skal være et alternativ til at lave det, han laver nu. Et, så skal han have et kødben at lave. Det, han laver lige nu, det kan han gøre med et kødben. Og hygge sig med det. Ikke sådan en gummiting. Det giver ikke mening. Så sidder du og spiser den her fasan op i din kurv, kødben fra slagteren. Når han så ikke må det, så vil jeg faktisk lave et godbidstræ til ham. Og det vil sige, det har ikke noget med den her at gøre. Det har ikke noget med den der ring der at gøre overhovedet. Men det, jeg vil, det er, at når først jeg har kørt de her 6 øvelser ind i ham, og han ikke trækker, han trækker altså også som et ondt år, skal lige siges, så øvelserne er ikke lavet godt nok. De skal jo selvfølgelig repeteres mange gange, det er klart. Og når jeg så har lavet de her 6 øvelser, hvor det er, at han, det kan betale sig at være sammen med mig, det kan betale sig, og når, i øvrigt, når der kommer andre hunde, så er det jo, jeg skal hen og lege med dem, og du ved, at bide lidt og gøre, og alt det her. De er kun sat i verden for ham, synes han. Det samme med gæster. Det ved, spring op, og alt det her uro, alt det her fuld knald på, som vi egentlig ikke ønsker. Fordi det er jo ikke den måde, vi gider have en hund på, med at den skal springe op af alle, og så kommer der gæster, og de har taget pænt tøj på. Det er jo ikke særlig fedt. Og det her alternativ, det er, at når jeg så har lavet den her godbidstræ, hvor han
hvor han går ud og henter én godbid. Altså ikke mange. Én godbid. Kommer tilbage, og så laver vi nogle andre ting, hvor sætter lige ned, kommer lige på plads, lige vær, lige bliv. Altså laver nogle af de øvelser, som der er med i de her 6 øvelser. Så er det, hele ideen går ud på, gå ud, løs din opgave og kom hjem. Lige nu med den der, gå ud, den skal jeg så prøve at se, om jeg kan få et andet billede ud af. Og det vil sige, så er jeg nødt til at vise ham en anden leg, og den leg, det er godbidstræet. Gå ud, tag din godbid, kom tilbage. Den der kommer så på et tidspunkt til at hænge på godbidstræet. Og så det der en godbid, i stedet for en spisegodbid. Så hænger jeg den der, lige så stille og roligt, og siger, hey, det er det samme skat. Gå ud og hent bideringen, og kom tilbage til mig. Sæt dig ned og aflever den. Og det er der jo mange forskellige træningsøvelser i, inden jeg kan få det. Men på den måde, der omprogrammerer jeg egentlig det her stykke legetøj til noget andet, der er struktur på, så vi er sammen. Fordi når vi er ude og går tur, ja, nu har jeg jo så først lige fået ham, ikke? Men når vi er ude og går tur, eller far er ude og går tur med ham, så løber han bare, så bider han et bildæk, de har op bagved og sådan noget. Ikke? Og det er med til at give stressen. Det går bare ikke. Vi skal have trænet det her ind. Og siger, nu tilbyder han sig. Siger, tager du den, eller tager du den ikke? Du ved sådan, fordi der har været den her. Så siger, nu tilbyder han mig den. Nu kommer han op med den til mig, så vi kan flå. Og det gider jeg bare ikke være en del af. Der er masser af ting, at jeg ikke gider være en del af. Altså, man kan sige, hunden er programmeret fra fødslen til det her at flå det. Det er slet ikke noget, vi behøver at lære dem. Det kan de rent faktisk. Men så er det, at vi skal sætte os ned og sige, det gider vi ikke. Det kan du selv gøre. Det er jeg ikke en del af. Det gider jeg ikke. Det er ligesom, når vi ignorerer. Ligesom, det gider jeg bare ikke. Og så skal vi så selvfølgelig vise hunden nogle andre ting i stedet for. Fordi skal vi altid belønne det, som hunden er programmeret til? Nej, det skal vi ikke, fordi så kan du ikke tage dem med i dit hus. De er programmeret til så mange ting, som ikke er behendigt for mennesker, når vi har dem i vores hus. Så følg med, eller se det herinde på VIP Academy, så ser I, hvordan jeg laver de her 6 øvelser, så de også sidder hos ham. Så jeg kan mærke, nu er de der. Altså, han tilbyder sig hele tiden med den der. Ikke? Jeg gider bare ikke være en del af det. Og bagefter så bruger jeg de 6 øvelser igen, men med stimuli på, det vil sige blandt andet hunde, mennesker, hvad der så ikke engang kan være. Og så kommer vi også ud og kører bil, og højst sandsynligt så begynder han jo at gø. Alt efter, hvornår jeg laver det her træning med bilen, så vil han gø eller ikke gø. Fordi hvis jeg træner ham i en uges tid og gør det, så er det ikke sikkert, at han begynder at gø. Fordi så begynder han at trække nogle af de andre ting op af hatten. Så siger han, nej, det kan jeg ikke. Jeg skal heller gøre sådan her. Ja, det er rigtigt, det skal du. Men hvis jeg gør det i morgen eller i overmorgen, så vil han gø. Og sådan er det. Og det er bare det, der ligger i det. Så jeg glæder mig til at kan vise jer, hvor vi skal hen med det. Du kan se. Lad os prøve at se, hvad det er, han gør. Nu går jeg herhen, og den er der bare. Jeg er stadig ikke en del af det. Jeg går bare og tilbyder mig overhovedet ikke. Jeg tilbyder mig slet ikke med at være sammen med ham med den der. For det gider jeg på ingen måde. Og det er jo selvfølgelig en del af, at nu går jeg væk, og smed han den, eller tabte den, eller smed den. Det her det er jo en del af at omprogrammere den der til noget andet. Så nu kan jeg ikke gå længere, fordi snoren er ikke længere. Så jeg bliver her. Og så står han og venter, lige så forhåbningsfuldt. Kom nu, skal vi da slås om den her. Nej, det skal vi ikke. Det der, det kan du gøre med en hund. Altså, så hopper han. Nu er den værre. Ja, gud, jeg glemte noget. Så jeg glemte lige den der bidering. Og det der, det er altså bare med til at give stressen. Hvordan skal man så lege med sin hund? Hvis ikke vi må lege alt det her, som fædre gør med deres drenge børn ude på græsplænen, det her, alt det her, det har jeg også gjort med mine drenge. Men det er mennesker. Jeg har aldrig gjort det med min hund, fordi det er ikke den måde, vi skal lege på, fordi det går altid over gevind på et tidspunkt. Hvad må vi så? Så må vi lave lege i godsøjen. Al træning er jo leg. Så må vi lave lege og træning. Der er struktur på, hvor vi kan sætte os ned og sige, jamen, prøv at se, skat. Søg. Alle hunde kan søge. Prøv at se. De har også brugt det her med at tage en masse godbidder. Nu er der, hvad er der her? 15 eller sådan noget. Ikke? Så siger jeg, søge. Det kan enhver hund finde ud af. Ikke? Det er der jo ikke noget i. Det er jo ikke noget, jeg har lært ham.
Heller ikke noget far har lært ham, skulle jeg sige. Fordi det er foder, og det er fint, og så går han og søger de der. Men det der, det bruger de ikke særlig meget hjernekapacitet på. De bruger næsen en lille smule for at finde dem, og så er det det. Men det er ikke noget, de bruger særlig mange ressourcer på, så de bliver ikke så trætte af det. Der er en anden ting, jeg lige skal sige, som er sindssygt vigtig. Vanvittigt vigtig. Og der vil jeg godt komme lidt efter hestefolket også, og hundefolket. Der er mange, der sætter sig ned og siger, med hensyn til hund, jamen den skal lige have lov at krudt af. Det første kvarter, du ved, der er fuld knald på, og så er den ude, og så og så kan vi træne. Der er nogen, der gør det med valpe på valpehold, siger, at valpene de skal lige være sammen i 10 minutter først, lige rundt og krudte af, og så kan vi træne. Jamen, i min verden, så starter træningen lige så snart, at vi overhovedet er sammen, så er træningen der. Så det vil sige, så er det bare det, du træner. Så træner du altså, at i et kvarter skal hunden piske rundt og alt muligt andet. Det er bare ikke særlig cool, hvis det er, at du bor inde i Aarhus, København, et eller andet, og du bor i en lejlighed og kommer ned på gaden, og så skal hunden krudte af på fortorvet i kvarter. Det er ikke skide praktisk. Men så er det det, du får. Fordi det er jo det, du træner. Og det er det, du accepterer og siger, at det er også okay. Jamen, fint, så gør det. Min verden er en helt anden. Det er, nej, ro på, skat. Og så skal jeg nok belønne dig for, at du kan få lov at løbe ud over, hvis I kigger herudover, at du får lov at løbe ud over den der mark, give den gas og være som en belønning. Så siger jeg, hey, nu skal du gå og lave alt det her, dreng. Nu skal du lige have et frikvarter. Nu får du lov. Men så er der struktur på, og det vil sige, de skal altså ikke starte med det. Det samme er det. Jeg har set det utallige gange. Mennesker, hestepiger, drenge, flest piger, som lancerer deres hest. Det vil sige, dem der ikke ved, hvad det betyder, det er, at det er sådan en lang snor her, så har hesten den på heroppe, og så starter de med at få den ud, og så står de ude på ridebanen, og så står de her, og så skal hesten løbe først den ene vej, og så løbe den anden vej, og den skal lige krudte lidt af. Men prøv at høre, så er det jo det, du får for fanden. Hold dig op med det. Hvad blev der af det her med? Gå stille og roligt ud af stallen. Stille dig lige. Bare være. Stå. Blive. Slap af. Dæmp. Luften af ballonen. Tag den tid, det tager. Sådan er det bare. Om det så tager en halv time, så må du stå en halv time. 20 minutter er ligegyldigt. Hesten lader. Nå, okay. Der er ikke alt det her fuld knald på. Nej, bare slap af. Godt. Så sætter jeg mig op på hesten. Vi har stadigvæk ikke lanceret. Bliver siddende. Og vi vil jo gerne i gang med at træne, og vi skal. Nej, men prøv at høre. Bliv nu bare siddende på den her hest. Og så bliver siddende. Slap af. Og hesten den får den her. Det samme har jeg egentlig med hundene. Det er, tag det roligt. Slap af. De skal ikke ud og krudte af. Men vi kan jo se inde på VIP Akademiet, hvor vi kommer hen med ham. Så det glæder jeg mig lidt til. Nu smed han den der derhenne. Og han er optaget af det der. De der godbidder jeg smed. Så nu kan jeg egentlig tage den. Putte den op i lommen. Det opdagede han så. Men det er ligegyldigt. Jeg putter den bare ned i lommen. Og så er den væk. Og så for lige at hjælpe ham lidt, så smider jeg bare et par godbidder, sådan der, så han får fokus væk fra den her. Og så vil jeg lige gå en lille tur med ham, lære ham at kende, sådan, hvad er han for, hvad for en personlighed har han, og så går vi i gang med træningen. Så god dag til jer andre.